hedder Jørgen Christensen, men som maler, der hedder jeg Christen Jørgen. Det jeg er så bange for, det er at komme til at lave søde og pæne billeder. Så vil jeg hellere lade dem være sjove, crazy og skøre. Jeg er lige ved at tro, at hvis de er pæne, så er de ikke gode. Jeg er en ældre mand efterhånden, men har dyrket maleriet gennem mit helt liv. Og det startede faktisk allerede, da jeg gik i skole. Det var en tegnelærer, der satte mig på sporet. Hun syntes, jeg var god til det, og hun animerede mig til at gå videre på det der. Og jeg synes selv, det var spændende. Jeg blev selv optaget af emnet, så jeg tegnede på livet løs, tog afsted ud i naturen med lærred og ting og sager. Rundt på museer, og selvom jeg ikke var ret gammel jo faktisk. Så da jeg skulle videre i livet og vælge, hvad jeg skulle uddannes som, så sagde jeg bare til mine forældre, at jeg skulle male, fordi det ville jeg fuldt og helt. Jeg ville være Rembrandt nummer 2. Det var de ikke så glade for, disse forældre der. Det kan man ikke leve af, og så videre. Så jeg måtte indgå et kompromis, og det blev så sådan, at i stedet for at komme på Stenhus Kostskole og få en studentereksamen der, så fik jeg lov at komme på Akademiet for Fri og Merkantil Kunst i København. Jeg var ikke ret gammel heller dengang. Kompromiset bestod i, at man på det sted ikke alene kunne lære om den frie kunst, men også kunne blive uddannet i merkantil kunst. Akademiet hed Akademiet for Fri og Merkantil Kunst. Bagefter var jeg reklametegner et godt stykke tid, men i virkeligheden var kompromiset levende for mig, fordi det var ikke det, jeg ville. Men jeg havde mit eget reklamebureau i 6 år og sådan noget. Tegnede plakater, men det var altså ikke mig. Og jeg vender så tilbage til maleriet, men kan ikke leve af det jo. Det kunne jeg godt, mens jeg var alene, men så blev jeg gift, fik børn og opdagede, at nu skulle der mad på bordet, og der skulle tjenes nogle penge. Og så var spillet gående, og jeg måtte igen gå ind på det der kompromis. Men så fandt jeg noget andet indkomstgivende. Jeg blev tegnelærer, formningslærer, og det var jeg faktisk i 10 år med fuld skema. Underviste fra helt små børn op til 1., 2., 3. realklasse og sådan nogle ting. Når jeg kun var lærer i 10 år, så er det fordi, jeg fik en halsoperation, som gjorde, at min stemme blev ødelagt, og jeg blev anbefalet at søge over i noget andet. Og så blev jeg journalist. Jeg tog uddannelsen og skulle så kombinere det med at male. Og det var jeg ikke god til. Det endte faktisk med, at jeg kom til at svigte min egentlige fascination med maleriet, så det lå brak i al den tid, jeg var journalist, fordi det greb mig også. Og indimellem, ja, jeg tegnede, jeg malede og sådan noget. Men helt og fuldt blev det jo ikke, som jeg havde ønsket mig det. Men som sagt, så var det et kompromis hele vejen igennem. Og så når jeg frem til den alder, hvor man hopper af og bliver efterlønner. Og så fik jeg pludselig masser af tid. Og så gik jeg på igen, fuldtids, og så havde jeg jo ikke økonomiske besværligheder. Og så har jeg altså givet den hele armen og malet masser af ting her. Men altså, hele vejen igennem, lige siden jeg var ganske ung, har jeg udstillet mange steder. Gallerier, biblioteker, virksomheder og skoler og rådhuse og mange steder. Det, der er mit studium i maleriet, det har det været lige fra første begyndelse. Det er mennesket.
hvis man skal se kroppen og alle de linjer og al den anatomi, der er, og som kan bruges med linjer og former og farver også, ja, så skal der jo egentlig ikke være tøj på. Noget andet er, når jeg ikke så gerne giver mine mennesker tøj på i maleriet, så er det fordi, det skal ikke se ud som om, at det er Hansen eller Jensen, som man... Nej, jeg synes, jeg kender ham der. Hvor er han egentlig fra, ham der? Det skal være et hvilket som helst menneske. Jeg bruger menneskeskikkelsen til at komponere med, til at ikke køre slavisk med i proportioner og den slags, men meget gerne, hvor jeg sådan er lidt vild med streger og proportioner. Men jeg har en spøjelighed til at lade manden være næsten sådan helt skeletagtig, mumieagtig en at se på. Det er, jeg ved ikke egentlig hvorfor, men det har, jeg tror nok, jeg kom ind på det, da jeg læste en hel del om de mosefund, man havde, Tollerlundmanden og alt det der. Der kunne jeg godt se, der var et eller andet. Jeg har lavet en del billeder, og det har jeg så forfulgt. Og det endte jo så med, at da jeg selv er sådan et skeletagtigt mosefund at se på, så er det blevet sådan en slags selvportræt, sådan, så jeg det er faktisk mig selv mange gange, når man ser den tynde mand der på billedet. Hvorimod kvinderne, dem har jeg helt anderledes syn på. De er jo smukke. Det er noget helt andet. Der er så mange mennesker, der siger, tænk, at man kan tegne og male, som du kan. Men jeg synes slet ikke, at jeg er perfekt eller god. Men altså, samtidig kan jeg da godt sådan gå et skridt tilbage og kigge på det, jeg har lavet, og så sige, om den er ellers rigtig god. Men for det meste, så maler jeg mange gange billederne over, den ene gang efter den anden, og når frem til det egentlige resultat, som jeg sådan selv kan være tilfreds med. Nej, inderst inde, der føler jeg nok, at jeg er kunstner, og det har jeg ikke kunne løbe fra, og det har plaget mig altid. Og det gør, at man hele tiden søger. Ja, en søgende sjæl, det er en kunstner, man har et eller andet. Man skal lige gøre det en takt bedre hele tiden. The track, don't break your back.